Mens vi står samlet her på en flot midsommeraften i Gråsten. Vi elsker vort land, men ved midsommer mest, som Holger Drachmann skrev i anden vers af midsommervisen. DK Syd tager med Gråsten Ro og Kajakklub med til at fejre Sankt Hans. Anders Brandt, meteorolog fra DR, holder årets båltale, dog uden bål. Vi fejrer midsommer ved Sillekulden, og midsommervisen skal vi også høre blive sunget. Velkommen til en festlig aften med levende musik. Officielle nedbørsmålere ude i Kliplev. Det var den 23. maj, præcis en måned siden. At vi ikke har fået mere, det må vi tilskrive de højere magter. Og det var præcis dem, de højere magter, de onde magter, men tilbage i tiden vi fordrive ved at tænde ild. En gammel hedens tradition, hvor man ved midsommertid løb hen over markerne med fakler på gravhøjene, hvor der sang Hans Blus, alt sammen for at skræmme hekse, trolde og anden ondskab væk. Mens vi står samlet her på en flot midsommeraften i Gråsten, måske sådan lige til den lidt kølige side måske, med udsigt ud over Nybøl Nord, nogen har sikkert fået en øl, et glas vin og en pølse og hygget sig lidt i hinandens selskab, så er det et rent tilfælde, vi står lige her, lige nu, og fejrer Sankt Hans, som man gør det i Danmark. Og ikke nok med det, så sker der faktisk helt vilde ting lige nu, som vi slet ikke opdager. Hver gang der går 24 timer, så drejer jorden en gang rundt om sin egen akse. Det betyder, at jordfladen under vores fødder, lige her i Gråsten, lige nu bevæger sig med 945 km i timen. Det betyder også, at noget af tiden så vender vi ind mod solen, noget af tiden så vender vi væk fra solen. Det er det, vi kalder dag og nat. Jorden den er så i tillæg et år om at bevæge sig hele vejen rundt om solen. Det betyder, at jorden lige nu bevæger sig med omkring 108.000 km i timen. Det her det vil vi ikke mærke noget til, hvis jorden stod pænt med nord lige op og syd lige ned i forhold til banen. Men for 4 milliarder år siden, der kom en lidt mindre planet tonsende direkte ind i jorden med næsten 40.000 km i timen. Jorden rettede sig aldrig rigtig op efter den omgang, så jordens akse er en lille bitte smule skæv, sådan omkring en 23-24 grader, og det er faktisk grunden til, at vi har årstider. På et bestemt tidspunkt på året står jordens skrå akse og hælder sin sydligste spids ind imod solen, og når den gør det i slutningen af december, så er det mørkt og koldt i Danmark. Men i disse dage, der er det Nordpolens tur til at pege en smule hen mod solen. Derfor er der lyst hele døgnet nord for polarcirklen, og her i Danmark, der har vi lige nu årets længste dage, de lyseste døgn, der toppede ved sommersolhverv
i forgårs. Men på grund af jordens sådan lidt elliptiske bane, så er solopgang og solnedgang en lille smule forskudt, så vi faktisk først i morgen har den længste aften. 3 sekunder længere end i aften. Så det er altså ikke helt tosset at fejre Sankt Hans et par dage efter sommersolhverv. At en planet for milliarder år siden bragede ind i jorden, kan vi altså takke for, at vi om sommeren har de lange, lyse nætter, der kulminerer lige nu. Heroppe højt mod nord er tiden med dagslys i dag 17 timer og 20 minutter her i Gråsten. Og oppe i Skagen, der har man over 18 timer med solen stående over horisonten. Mange har sikkert snart ferie og går turen for eksempel ned til Mallorca, så er dagene dernede over 3 timer kortere. Tager man en tur til de Kanariske øer, så er dagen over 4 timer kortere end herhjemme. Der er ikke noget at sige til, at vi heroppe nordpå har fejret midsommer. Skønneste græns bliver dog din sang med hans.